Ej, men nej. Vi har nogle vældig søde hunde her, og det er jo ikke mine hunde. Nej. Liselotte, det er dine. Ja, det er vi har Liselotte Christensen, du er intet mindre en hundeadfærdsekspert. I dag, der skal vi jo se på, hvad hunden gør i de sjældne tilfælde, hvor de rent faktisk kan angribe mennesker og kan bide mennesker. Hvad sker der, når den angriber? Hvad sker der, når den bider? Og ikke mindst, hvordan kan vi få den til at slippe igen? Hvorfor er det, at vi skal frygte hunden også? Eller ikke frygte Nej. Den, men i hvert fald have respekt for hunden? Vi skal have respekt for den, fordi hunden jo er territorial. Ja. Den vil gerne beskytte et område. Nogle hunde gør det meget, andre hunde er nærmest ligeglade. Men det, man kan risikere, hvis en hund den begynder at vil beskytte sit område, det er jo, at den sender nogle signaler, som kan være alt fra gøen, blive væk, til stive ben, til rejste børster, til fremadlænet, til fuld gebis, til et angreb. Ja. Og hvis man overser hele den der række af signaler, så kan man jo i princippet blive bidt, fordi hunden siger, hallo, forstår du det ikke? Men den prøver altid med det, man kalder laveste trusselsniveau. Ja. Altså, ligesom jeg siger til dig, stop med det der, ikke? Og hvis ikke du holder op, så får du til sidst den der. Ja, au, au. Desværre sker det jo, at hunde får jaget tænderne i os mennesker, og det kræver besøg på skadestuen. I Danmark har vi godt 1-2% af alle henvendelser i lægevagten er faktisk hundebid. Altså det, man skal være opmærksom på, det er selvfølgelig, at man får en umiddelbar sårskade, som man skal rense og gøre ren. Hunden er meget beskidt og har mange bakterier i munden, og derved opstår der ofte infektioner, når man bliver bidt af en hund. Og derfor er det vigtigt, at man søger læge, hvis der kommer rødme, varme, hævelse omkring såret, hvor man er blevet bidt. Det her forsøg, der får du lov at løbe fuld speed og få 30 kilo schæferhund. Lige hælene. Lige rumpen, ja. Altså det, at du løber og er på vej væk, og hunden vil fange dig. Du er ikke en gazelle, eller et rådyr, eller en hare. Du skal se, når jeg får det her på, så er jeg en gazelle. Præcis. Den store menneskelige gazelle her. Og det ser hunden jo som noget, der er interessant at løbe efter og fange. Ja. Fordi det har de øvet, og de øver det jo rigtig meget. Fordi når politihunden skal bide, så vil man gerne have, at den effektivt kan bide og stoppe forbryderen. Ja. Men også på en måde, som er så skånsom, forstået på den måde, at den ikke bider dig alle mulige steder, men simpelthen har et solidt greb i dig og holder fast i dig, indtil politimanden kan komme op og anholde dig. Der er et element af frygt i det her. Jeg får et forspring, ikke? Jo, lige lidt. Du bestemmer dig selv. Det er det, der gik. 10 meter. Det er i orden. Venstre. Jeg føler mig, som om jeg er en undben fange. At jeg tænker, jeg har en hund lige efter mig, og den tænker kun på at bide mig. Jeg løber og er reelt bange for den her hund. Så siger det bare haps, og så sidder den der bare. Jeg kaster mig rundt-agtigt og prøver at flå den her hund derhen, hvor jeg gerne vil. Og jeg prøver jo at nå om med mine fingre og lave fingertræen. Jeg kan glemme det, fordi den er simpelthen for stærk. Hvad synes du selv, det går? Har du fanget Sebastian nu? Var så dygtig. Gento, kom. Ja, når politiet lige siger, at du skal stoppe, så skal du stoppe. Er du med på det? Gento, kom her. Ja, har vi ham lige her. Hvordan går det? Gento, kom her. Det er ham her. Så, værsgo. Hvordan var det? Det var godt. Hold nu. Jeg prøver. Det kan jeg bare ikke lade sig gøre. Lad os. Kom her. Hold nu. Og så se hvor glad og rolig han er nu, ikke? Ja. Men adrenalinen kommer op og hammer derudad. Ja. Og man bliver jo bange, når man ved. Selvfølgelig. Men at bytte glider på en eller anden måde. Ja. Så der kommer sådan en eller anden helt automatisk angst i en, som er for sindssyg. Ja. Det var sgu en oplevelse, det er klart. Vi var modige. Vi siger tak. Det var rigtig godt. Tak til ordensmagten. Ja.